Det er rart, at vi havde nogle bedre vilkår. Regeringen vil gøre forholdene bedre for sexarbejdere og sikrere. Når vi på den ene side gerne vil have skattebetalingen fra dem, der er i prostitution, men på den anden side ikke vil give nogen som helst rettigheder, så er det for mig virkelig hyklerisk. Velkommen til TV-avisen 1830. Danmarks omkring 3.000 sexarbejdere betaler måske nok skat, men de har ikke de normale rettigheder, der følger med. Dagpenge, pension osv. Men det skal der laves om på, mener regeringen, der vil gøre forholdene for de prostituerede bedre. Det seneste år har kvinden her, der ønsker at være anonym, solgt sex. Det startede egentlig lidt ud med, at jeg bare havde brug for nogle penge. Og jeg var træt af at skulle sige nej til mit barn. Hun er glad for sit arbejde. Vi har opture og nedture fuldstændig ligesom en blomsterhandler. Dog med forbehold. Jeg synes til tider, det kan være rigtig hårdt, fordi at man er utrolig udstillet, hvis man melder ud, hvad man laver. Det samme hører de her hos kvindecentret Reden. Der kommer cirka 30 i døgnet. Hvor de hjælper sexarbejdere. De udfordringer, de møder, det er meget ofte de problemer, man har, der relaterer sig til et stofmisbrug, som jo er dårlig helbred og en dårlig boligsituation. Det er ikke ulovligt at være prostitueret i Danmark, men sexarbejdere kan ikke melde sig ind i en A-kasse eller optjene pension. Men nu vil regeringen gøre forholdene bedre for prostituerede, der er i Danmark lovligt. Vi skal altså både se på rettigheder på arbejdsmarkedsområdet, på sundhedstilbud. 8 ministerier er med i arbejdet. Vi vil sikre, at prostituerede kommer ud af den gråzone, hvor at vi altså i dag godt vil indkræve deres skattebetalinger, men på den anden side, så vil man ikke give dem nogen hjælp eller nogen rettigheder. Hvilke rettigheder sexarbejdere skal have? Deler dog vandene på Christiansborg. Udover at man kan indrette sig som en helt almindelig arbejdsplads med de ting, der følger med, så synes jeg også, at man skal have mulighed for at melde sig ind i en A-kasse med de rettigheder, som følger med. Dem, der er de allermest udsatte, kan ikke bruge dagpenge og A-kassemedlemskab til noget som helst. De har behov for adgang til sundhed, de har behov for adgang til retshjælp. Socialdemokratiet har før talt om, at det skal være ulovligt at købe sex. Det håber de på sker hos Dansk Kvindesamfund, der ikke tror på regeringens nye tiltag. Man hjælper de allerstærkeste i prostitution, men man hjælper ikke de mange, som er socialt udsatte og som er meget lidt ressourcestærke. Præcis hvordan forholdene for prostituerede skal forbedres, har de 8 ministerier frem til august til at komme med bud på. Kvinden her er dog ikke i tvivl om, hvad hun ønsker sig. Bedre muligheder i fagforening. Vær lidt mere realistisk, at det her det er altså Danmarks ældste kvindefag. Prøv engang at have noget respekt for det, og acceptere, at det er kommet for at blive. God aften, Maja Mercado. Hvor langt er du villig til at gå i forhold til at give sexarbejdere rettigheder? Skal de kunne få dagpenge, pension? Skal de kunne være medlem af en A-kasse? I første omgang så skal vi jo simpelthen have afklaret, hvilke muligheder der overhovedet er. Og en ting er selvfølgelig at kigge på selve rettigheder på arbejdsmarkedet, og det skal vi jo have kigget på. Men en anden ting er også at se på, kunne man eksempelvis stille nogle krav, eksempelvis om sundhedstilbud, sikre ordentlige forhold inde på klinikkerne, sikre en ordentlig exit ud af prostitution. Til syvende og sidst, så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi faktisk endte med, at færre var i prostitution. Og det tror jeg, vi kan gøre ved at få det ud i lyset, væk fra gråzonen, drop hykleriet og skabe nogle bedre forhold. Men nu bliver jeg lidt forvirret, for hvis du siger, at du vil give dem bedre forhold, og det skal være nemmere, og det skal være sikrere, hvorfor tror du, at det vil give færre prostituerede? Jamen, jeg tror, at hvis man lever et liv, hvor man konstant er stresset, føler sig jaget, er bange, fordi man for eksempel bliver udsat for vold, så tror jeg ikke, man har overskud til at forlade prostitution. Men hvis man eksempelvis arbejder på en klinik, hvor at der er velordnede forhold, og hvor der bliver taget hånd om en, jamen, så tror jeg i langt højere grad, at det er muligt at række ud og sikre en vej ud af prostitutionen. Og det er jo derfor, at det er 8 ministerier, som går sammen om at få kigget på, hvordan at vi forbedrer forholdene. Og det handler ikke om, at det skal blive mere sådan attraktivt at være i prostitution. Det handler om i langt højere grad at understøtte, hjælpe og også at beskytte dem, der er i prostitution. Men hvis dit mål i virkeligheden er at få færre prostituerede, så er der jo Dansk Kvindesamfund, der foreslår bare at forbyde det. Lytter du også til dem? Jamen, jeg synes, at diskussionen er forældet. Altså, lad os kigge mod Sverige. Det har ikke virket med et forbud. Det, vi har set i Sverige, er mere vold.
mere utryghed. Vi har set, at hele prostitutionsmiljøet er sunket ned i en underverden med hårdkogte kriminelle. Det ønsker jeg ikke, for nogen sker. Så jeg tror ikke på, at vi skal skubbe det tilbage i mørket. Jeg tror på, at vi skal trække det frem i lyset, give nogle velordnede, sikre forhold, hvor at vi altså også giver mulighed for at række ud og kunne få folk ud af prostitution. Jeg tror, vi skal droppe sådan romantiske forestillinger og naive tanker om, at der fremover ikke vil være nogen, som går til prostitueret. Det er verdens ældste erhverv, og så skal vi også have en respekt for dem, der er der. Vi skal ikke tale ned, men vi skal række hånden ud ligeværdigt.